Hvad sker der herom? En lille afskedskrammer. Afskeds? Det lyder voldsomt. Ja, det gør det. Men jeg skal ikke se ham hele weekenden. Jeg skal væk fra ham i 2 døgn. Så du skal være sammen med far hele weekenden. Kan du sige farvel til mor? Hun skal med toget, og så kører vi hjem, og så er der hygge-weekend. Det er også lidt mærkeligt, fordi det er Dorte, der plejer at gøre det meste. Så nu skal far gøre det. Det bliver spændende. Jeg har vist dig, hvordan du laver havregrød, hvordan du laver aftensmad, hvor forskellige ting er. Og... helt dumt er ikke. Allerede, jeg far kan godt se dig. Og mor, hun er stadig der. Mor er ikke smut endnu. Altså okay, det er kun weekend, rolig nu. Det er fredag nu. Halvdelen af dagen er gået. Du kommer hjem om 2 døgn. Hvad er der en mys? Mor for en, han har fået 14. Okay. Tak for det. Vi ses. Ja, det skal vi gøre. Hej. Fars dreng. Så er det bare os 2. Hvis I glæder jer til at se en hel weekend med Hamilton og jeg, og hvad vi kan finde på sammen, så like videoen. Skal vi ikke bare komme hjem? Så kører vi hjem, men klokken er 1:30 om fredagen, og Dorte kommer tilbage sådan, du ved ikke, 2-3-tiden, 4-tiden. Så vi har hele 2 døgn, hvor vi bare skal hygge og lave alt muligt forskelligt. Vi er hjemme lige om 30 sekunder. Vi er jo faktisk flyttet til min hjemby efter at have boet i København i omkring 7 år. Der var det også fra Jylland af, og vi har kun været her i 2 uger, når den her video er filmet. Ja, vi har min dreng. Så er vi hjemme. Ja. Så. Nu skal vi indenfor. Ja, vi skal indenfor. Hjemme. Okay. Så det er bare 2 dage, 2 døgn sammen med den lille mand her. Det bliver så dejligt sammen med dig. Det bliver så dejligt. Skal vi ikke lige have jakke af? Sådan der. Så. Overlejligt. Overlejligt med fodboldmål. Er vi? Far har fundet nogle chips, hvor der ikke er særlig mange kalorier i. Nej, der er en, der lige så, der var chips i. Skal du smage en chips? Far synes, de er rigtig gode. Ja, far ved jo, det er lige noget for dig. Der er lidt smag i den her. Ja, I er for sur. Ja, det der sour cream. Okay, du tager en. En i hver hånd, så kører vi. Ja. Den er god. Han er en god tips. Det er så nu, man skal gøre de ting, som han normalt ikke gør, når mor er her. De ting, han ikke må for mor, det må han sikkert gerne for far. Så må du ikke gå ind i det hele. Jo. Hamilton, han har det med at tage dynen op foran hovedet, så han ikke kan se noget, og så går han bare lige ud, indtil han rammer et eller andet. Det må han have for moren af. Skal vi have noget yoghurt? Godt lidt yoghurt. Det var også lidt drej. Ja, så er der altså dyppet i en sut. Ja, så kan det være, at sutten smager bedre. Skal vi bare sidde her i 2 dage? Åh, jeg skal lige spise det sidste. Jeg skal lige se, om vi kan få noget. Det her må ikke dehydrere. Lige drikke lidt, det er godt. Ja, vi skal huske at drikke, ikke? Godt lige tage en slurk mere. Ja, far ved, du kan. Far ved, du kan. Så lige tør din mund, ikke? Sådan der. Hamilton? Hammy? Hvor er du hen? Ej, hvad laver du? Hvad laver du? Tænker du ikke, en er rigeligt? Hvad finder du derovre? Det kan du skal i bad senere. I badekar senere? De skal simpelthen lige ned i... De skal ned i vasketøjskolen. Er det der, de hører hjemme? Jo, det kan godt være. Jeg elsker de store puder herinde i soveværelset. Han elsker de her store puder. Så når jeg smider ham op, så løber han afsted. Nu skal I se her. Prøv at se. Okay, far ligger der. Den er afsted. Er du tissebukserne? Bare en kilde til mig. Du er tissebukserne. Er det 2 dage bare med kilden? Hvis du rører ned af, så er det farligt. Kilde. Har du lige fået øje for dig selv? Du er en flot fyr. Hvad du laver. Far tænker, at vi skal ud og gå en lille tur. Griner du, eller græder du? Vi tager ud og går tur. Går vi altså her. Lille mand. Han sover. Det var faktisk ikke meningen. Men okay, han har været lidt træt. Så nu får han lige en lille lur. Jeg vil helst ikke have ham til at sove for lang tid. Jeg skal også sove senere, ellers så kommer han jo først sent i seng. Her spillede jeg fodbold som ung. Nu er det ikke en rigtig fodboldbane mere. På det tidspunkt var der 11-mandsmål og atletikbane rundt om og alt muligt. Det er mange, mange år siden. Nu er det rykket et andet sted hen. Men hernede startede min fodboldkarriere, hvis man kan sige det sådan. Han har altså sovet i en halv time, 40 minutter nu. Vi er allerede hjemme. Han vågner så lige til skinnedøren. Ja, bare lige vågne. Du fik lige dejlig lille lur. 1000 kroner. Ja, jeg må gerne lige se den. Ja, det var lige noget kogende vand her. Så er vi i gang med at lave mad her. Det er noget kartoffelmos. Ja, kom ud til far. Lige facetime lidt med mor. Ikke snakke med mor. Så er der svensk pølseret til Hamilton og far. Lækkert med noget mad, var. Ja, det er godt med noget mad til. Han har simpelthen mad i hele hovedet, så han skal tur i bad. Let's go hot. Ja, der er en, der bader. Der er en, der hygger. Jeg er bandit. Der er en, der bliver træt. Far, han skal lige høre dig om noget. Hvordan i alverden har du fået din sut hernede? Hvordan har du fået den dernede? Der var sutte. Ja, den lå ned ved dine fødder. Den lå ned... Nej, put den i munden. Du har lige haft den på dine fødder. Jeg tror ikke snart, der er en, der skal ind og putte. Hamilton sover, så jeg tænker bare, at vi ses i morgen. Godmorgen. Klokken den er 6 om morgenen. Lille mand, han har været vågen 2 gange i nat. Heldigvis ikke så lang tid. Så fik han noget mælk, og så faldt han i søvn begge gange. I kan høre, han hoster en lille smule lige nu. Jeg er lige i gang med at lave lidt morgenmad til ham her. Det her rødt Dorte. Det er lidt svært med et kamera i hånden. Og så skal vi faktisk ud og lege her klokken 7, hvis han når at stå op. Det håber jeg. Han er 7. Han sover endnu. Morgenmaden er klar. Jeg skal faktisk være et sted klokken 7. Det kan godt være, at den lige bliver kvart over. Man har jo heller ikke lyst til at vække ham, når han sover så godt. Jeg har taget alting ud i bilen, så det hele er faktisk klar. Nu er det egentlig bare ham, jeg venter på. Det tager altså lidt længere tid at gøre sig klar, når man skal ud og spille noget bold, når man har en lille dreng. Okay, du er hurtigt op. Okay. Lidt morgen YouTube. Og så lidt grød her. Ja, det er præcis. Det var dejligt. Dejligt at have med spise, for vi skal snart afsted. Vi facetime med mor. Grine, dreng. Nu skal vi lige have dig i noget andet tøj, så du kan komme med, far, og lege. Lige skifte blæ. Får ikke lov til at se på... Får ikke lov til at se hans barnose. Nej, de får ikke lov til at se din barnose. Nej, der er nok nogle sarte sjæle derude. Ja, sådan en som Jonas Paluch for eksempel, når han er med på ferie. Så han ikke har blæ i hånden. Det har jeg faktisk set. Vi skulle have blæen, og det er at skifte badeblæ og få dragten på sig, og nu kommer... Ej, få den ved Ronny. Så skal vi afsted. Godt, kan du lige hovedet, sorry. Ja, det var ikke meningen. Så, nu er du ikke kommet nogen steder. Så er vi klar. Ja. Man kan ikke se fars dreng, men han er klar om bag. Og så ved far, at du elsker haller. Så er vi her. En, der smiler lidt. Far kan godt se, at du smiler lidt. Skal den der lege med ham der? Ham den gamle der. Han er en ung fyr. Han er en ung fyr ligesom dig. Hvad laver du? Skal du spille fodbold med far? Åh! Skal du spille fodbold med far? Kan du sparke til den? Altid bruge hænderne. Bare lege her et par timer. Det kan du godt, kan du ikke? Ja. Stærkt, man får sådan en ung mand op så tidligt. Tidligt, ja. Tidligt, men det går. Klokken den er altså... okay, 7:30 nu. Det bliver spændende, om vi kan få lov til at spille med ham der. Han ser ud til at hygge sig indtil videre. Ja. Du har fået flest bolde. Så spiller vi roligt. Ja. Det er varmt derovre. Kan du drible med den? Bruger vi hænderne nu, eller benene? Og så går du bare forbi den. Så kører vi. Der er matchbold til os. Nu vinder vi. Okay, vi vinder. Vi vinder. Nu slår vi her Rune der. Så nu kommer bolden der. Far, han tager den. Ja. Far, han er dygtig. Ej, hvor er det Rune, dreng. Ej, det var det. Vi vil ikke tabe den her. Vi vil ikke tabe den her. Vi vinder. Du vandt over Rune. du forklare, hvad det er, der sker her? Jeg tror bare, vi afbryder kampen, der gør vi ikke det? Hvor mon Hamilton han er? Hvor mon... Nå, han er der. Han er jo der. Han er her endnu. Ja. Yeah. Jeg har været her i 2 timers tid. Klokken er 20:09. Og ja, vi skal snart til hjemme af. Rune og far har trænet en del, ikke? Mens du har leget en bolde og alt muligt andet. Du er dejligt nem at have med ud i hallen, ja. Du bare kan lege selv også. Selvom far der gerne vil lege med dig, så er dejligt, du også kan lege lidt selv nogle gange. Fordi så kan vi to jo til at lege nu her. 2 lange timer. Gode timer. 2 gode timer. Ja. Så er du spændt. Kan du sige tak for i dag til Rune? Tak for i dag, Hamilton. Ikke noget for. Nej, du har hygget med Rune. Vi ses. Så kører vi fra hallen, min dreng. Du var så dygtig. De her bolde, vi spiller med, kan man faktisk få fat i inde på briseshoppen.dk, hvis man undrer sig over, hvor man kan få fat i de her techball bolde. Det er de officielle bolde, så det er dem, man bruger til VM, EM. Nu skal vi hjem, og så er det godt, at vi lige skal gå en lille tur. Der er nok en lille dreng, der er lidt træt. Der var en, der blev træt på køreturen. Jeg kunne ikke lige filme, hvor jeg bærer ham ind. Han måtte ikke vågne, og vi tog ikke nogen chancer. Derfor så løftede jeg bare ind i sengen og lige lurer, så det er rigtig godt. Det var egentlig meningen, at jeg skulle gå en tur med ham, for at få ham til at sove. Puh, den ene stinker. I vil ikke vide, hvad der ligger der i. Alle forældre, alle der har et barn, de ved godt, hvad det er. Så nu må vi se, hvor lang tid han sover. Jeg håber, han får en god lur. Nu må jeg i gang. Ja, det er så ikke helt nemt at sætte ting på plads, mens man filmer. Så jeg tænker ikke, I behøver at se mig tømme opvasken. Okay, her en time efter, så kan jeg høre et eller andet. Og det kunne godt tyde på, at der er en, der er vågen. Hallo. Halløj. Nå, stadig træt. Hva? Lige fik en times lur. Eller halvanden time, vi så også i bilen. Vi så med jakke på, jeg får vel ikke til, at det er der. Vi har stået så tidligt op i dag, vi har hele dagen foran os. Klokken er jo kun 11 eller sådan noget. Det er det gode ved at stå tidligt op, så har man hele dagen foran sig. Så kan vi se, om vi kan finde på noget andet. Vi skal tage afsted ind, eller hvad vi skal. Det må vi se på. Så vil far se, om han ikke kan lave lidt mad. Hvad vil du gerne have, dreng? Hæ? Hvad vil du gerne have at spise? Skal far ikke lave en toast til os? Det skal være dejligt nemt. Sådan der. Bananer også. Nej. Husk selvfølgelig at like videoen, hvis I godt kan lide at følge med indtil videre. Toasten skal lige køle i dag. Ja, næsmækker på. Ja. Reklamer. Bare tager, hvad du gerne vil have. Toast og banane. Så far spiser toast også sammen med dig. Stor toast, far han har lavet. Ja. Hun måske godt lige være skåret ud i nogen lidt mindre stykker. Eller hvad siger du? Er det fint sådan der? Er det fint? Jeg tror, de fleste fædre, de kan sætte sig ind i, at tingene går lidt hurtigt nogle gange. En god toast. Jeg kan ikke få den i munden. Hvis der er noget, Hamilton ikke kan lide, så er det for første tænder. Så nu må vi se, hvad han siger til det. Han er ikke så glad for det. Du kan ikke lide den der, far ved det godt. Men vi skal lige børste af biler. Han sutter altid sådan på den. Bare en lille bitte smule. Du er ved at få mange biser jo. Det er så dejligt, du selv kan børste tænder. Det er så dejligt, også selvom det er klokken 1 om eftermiddagen. Mor vil nok, eller mor kommer til at ryste lidt på hovedet, når hun ser det her. Og så er nede på gulvet med den. Og egentlig okay, børste videre. Er det lækkert, når den lige har været på gulvet? Jeg ved ikke, om det er, fordi han kan fornemme, at vi filmer. Og det rører på YouTube, og så tænker han, okay, jeg vil gerne lige se ordentligt ud. Var det det, du tænkte? At fordi det skal på YouTube, så vil du ikke blive sur? Siger du far eller bare? Nej, jeg far fik ikke lige helt vand ud fra i går. Nej, du... Ikke have våde hænder, vel? Ikke våde hænder. Nej, så skal jeg faktisk give dig nyt tøj på. Ville, okay. Ville basse. Dejlig dreng er du. Så har far lige klædt om, for far har besluttet sig for, at vi skal en tur i Kolding Storcenter. Ud og kigge lidt og bare have noget tid sammen, så vi ikke bare sidder herhjemme. Og så kan det jo være, at vi kan finde en lille gave til mor. Se, hvem der er kommet. Han skulle lige holde øje med dig, mens far han pakker bilen. Han nærmest bare været ligeglad med mig. Han kigger på, så kigger han bare på fjernsynet. Ja, helt opslugt af fjernsynet, ikke? Men der kan man komme rigtig tæt på, så kan man godt lige reagere lidt, ikke? Så kan man godt... Okay, du filmer. Okay. Selfie, så skal man snakke. at sige farvel til onkel Lenny. Nå, okay. Ikke sige farvel. Så er vi her. Nu skal vi ind i Kolding Storcenter. Klar du den? Så vi kan finde noget til dig. Et børneland. Børnebutik. Har du fået pølseåren? Det er godt med lille pølseåren. Så sidder du bare og nyder det der. Og det er godt, vi kommer herud. Kigger du bare der? Tror du, vi kan finde noget til dig? Fine ting her. Er det noget, du kan lide? Eller er du ligeglad? Far, han har fundet noget til dig. Selvfølgelig med fodbold på. Ej, det vil jeg ikke have. Supermor. Jeg tror, vi har fundet en gave til mor. En supermor, du har. Meget sødt. Supermor. Jeg faldt i søvn herude. Pølsehund i hånden. Det hårdt at være med far på tur. Håber, han kan sove hjem. Og se, hvor sød han er der. Han bare ligger og snorker lidt. Han sover. Sover han? Sover han ikke? Find ud af det. Jeg håber ikke, jeg vækkede ham. Jeg tog lige lidt af dynen af, så bevæger han sig. Så kan far se lidt fodbold. Christian Eriksen skal starte inden for første gang hos Brentford, så vidt jeg kan forstå. Kampen når selvfølgelig kun lige at komme i gang, så kan jeg høre lyde. Der sker altså noget. Hej, er du vågne? Ja, dejligt med lille lure. Ja, du fik lille lure igen. Skal du med, far, ind og se fodbold? Du er ligeglad med fodbold. Ind og se Christian Eriksen og Brentford. Hamilton, han kan godt lide, når man tager sko af. Du ser børne-tv, børnefjernsyn, YouTube. Far ser fodbold. Så kører det. Så kører det. Det er dejligt. Hen og købe pizza. Folk siger, at man ikke skal have ananas på pizza, men det kan vi to meget godt lide. Ja, der er vi lidt ligeglade med, hvad folk de siger. Så kan far lige gå ud og tænde ovnen, så kan vi se, om vi ikke kan få lavet noget mad. Sådan ser det ud. Og så, min dreng. Så er der mad. Så er der pizza til dig. Ja, du spiser ikke med kniv og gaffel, du bare spiser med fingrene, og det er så fint. Det er nok noget af det sidste fra i dag, nu bliver det mørkt lige om lidt. Så kan jeg glæde til i morgen, hvor vi skal give Dorte gaven, og så kan det også være, at vi skal ud og bade lidt. Det håber jeg. Jeg er træt. Ja, far ved det godt. Ja, no. Hamilton får altid lige mælke, når han skal sove. Altid lige have lidt mælke, inden du skal sove, ikke? Så far slukker lys nu, og så siger vi godnat for i dag. Ja. Du vil være trætte. Vi siger godnat herfra, og så ses vi i morgen. Ja, så skal vi hente mor i morgen. Har vi sådan en her, vi sætter til om aftenen, så han kan sove. 22, 29. Jeg må nok hellere komme i seng, så jeg tænker bare, at vi gør som sidst. Vi ses i morgen. Up. Så den dagen efter. Han er stået op. Far er stået op. Den sidste dag, halve dag, hvor far har ham selv. Det er 20 i Hamilton er vågnet 2 gange i nat. Det filmer jeg altså ikke lige. Han er lidt ked af det, når det er, og far er helt træt, når han vågner. Når lige at komme ind og give ham noget at drikke, og så falder han så småt i søvn igen. Nu skal vi heldigvis ikke være ude i en halv klokken 7. Skal jeg først klokken 9. Har du bare hygget med far i weekenden? Skønt, at mor kommer hjem i dag. Så håber jeg faktisk lidt, at vi kan komme en tur i Kolding Slottsø bad. Skal ud og bade. Jeg ved dog ikke, hvor meget man må filme derinde, når man overhovedet må filme. Hvad lige kan få et lille klip derfra, men det må vi jo se. Det er havregrød. Det er en lille. Hvad sker der egentlig hernede? Hvorfor ligger fars telefon på gulvet? Ej. Synes du, det er en god idé at gå på den? Jeg bare ikke tror, det er godt. Nej. Det er godt, det er en lille mand, der går på den. Bandit! Lækkert. Gå lige selv og børste tænder. Gå lige selv og børste tænder. Ja, du bare lige børste tænder selv. Betyder det, at du er færdig, når man gør sådan der? Sikkello. Har du taget strømper af? Jamen far, har der givet dig strømper på. Hvor er de henne? Nej, der er en, der nyder det der. Ikke spændt fast. Bare tæer. Det er godt, vi kun lige skal herover. Han har det med at tage sine strømper af. Hele tiden. Så far giver ham på, så tager han dem af. Far giver ham på, så tager han dem af. Så er vi altså tilbage i hallen. Skal muligvis til en turnering i Paris i techball, så der skal lige spilles en del. De kommer ikke til at se så meget i videoerne her. Plejer han godt kunne lide, i hvert fald de første halvanden. Vi kan bare ikke spænde fast. Nej, der var du lige ved at ryge ned. Ja, du er hurtig. Far har en lov, så nogle gange kun lige at kigge væk. 2 sekunder, og så er han hurtig. Det er som om, man lige kigger op og ser, okay, far han kigger ikke nu. Så kan jeg lige smutte. Du elsker bolde, det ved far. Far ved et O. Lav tunnel på far. Du laver tunnel på far. Må se, hvor lang tid han holder, inden han bliver træt. Det skal jo siges, i går, da vi var herude, der var det klokken 7 om morgenen. Nu er klokken altså 9. Så der kan jo godt være en forskel på de der 2 timer, i forhold til, hvornår han sover og hvornår han bliver træt. Jeg faldt i søvn. Jeg står og træner lidt af et double her. Jeg har lige været i Lissabon og spille. Hvor vi gik videre fra gruppen, og så røg vi ud. Så i Paris, der vil vi gerne se, om vi kan komme længere. Så er 2 timers træning done. Vipsen, han er klar. Det er bare hårdt at være med far. Det kan vi lige pakke sammen imens. Lille mand, der er vågne igen. Ja, det er hårdt at være med far. Vi ses, Vipsen. Tak for i dag. Selv tak. Far han har besluttet sig for, at vi skal ud og bade. Ja, så kan vi lige bade, inden vi skal ned og hente mor. Så er det blevet madtid igen. Lidt det samme som i går. Toast med banan. Åh, du vil gerne være med. Du vil gerne være med. Vi har hygget. Vi har hygget. Hvor meget har vi hygget? Smil, hvis vi har hygget. Kan du smile, hvis vi har hygget? Ja, okay, væk med dig, far. Væk med dig. Nu har far et spørgsmål til dig. Hvorfor har du kun én strømpe på? Hvor er den anden strømpe henne? Jamen, far ved ikke, hvor strømpen er. Far kan ikke finde strømpen. Far kan se, der er en der. Ja, du har kun én på, din bandit. Det er ikke strømpe. Den er der lige der. Der var strømpe. Nå, vi skal ud og bade. Prøv at se her. Der er en, der kom i vandland. Kan du komme ned og bade lidt? Kan du bare gå helt selv? Jeg skal bare have bold. Wow. Er du okay? Er du okay? Der røg du lige under. Hvor blev sut af? Det ligger sut. Var der en, der lige røg under vandet? Var der en, der lige røg under vandet? Ja, undskyld far, han skal passe bedre på dig. Ja, han skal holde øje med dig. Ja, det var ikke med vilje. Det var ikke med vilje, vel? Undskyld. Ja, undskyld. Var det så hårdt at komme i svømmehallen? Ja. Lige til Sutte. Kom ud og Sutte, så lige drikke lidt. Ja. Far tænkte nok, at det var godt lige at få drukket lidt. Det var hårdt at være i svømmehallen, men det var dejligt at være i svømmehallen med dig. Det passer lige med tiden. 10 minutter, så er mor nede på stationen. Og vi har 5-10 minutter hen. Ja, så vi skal ned til mor nu. Det kan være, du får dig en lille lur. Drik du bare lidt. Venter vi på mor? Ja, far har lige sat sig om på bagsædet nede ved Kolding Bane i går. Kommer mor lige om få minutter. Kan du høre, hvem der er kommet? Kan du høre, hvem det er? Prøv at kigge den anden vej. Nej. Nej. Hvem var det? Så mor var kommet. Ja. Hej skat. Må sige, du, du er meget snot, det var. Han er træt. Lige vil du bade. Har ude at bade med far. Og Hamilton, han har købt gave til dig. Nej, hvor sødt. Han synes, du er en supermor. Ja, det var sødt af dig, ja. Hej, mor har savnet dig. Ja, mor har sådan savnet dig. Han er så træt. Igen. Det er hårdt at være med far. Jamen, så sover den lille. Dorte er kommet hjem efter en tur i København. Var det en god tur? Meget. Og så er alt tilbage ved det gamle. Jeg håber, I nytter sig med. I må selvfølgelig gerne like videoen og abonnere på kanalen. Og skrive ned i kommentarfeltet, hvis I synes, det var fedt med sådan en video her. Jeg har filmet rigtig meget. Jeg har gjort rigtig meget ud af det, så jeg håber selvfølgelig, I vil give videoen et like. Og tjek gerne briseshoppen.dk ud for fodboldudstyr. Og hvis I gerne vil møde mig og mange af de andre på Brise FC, jamen så kan jeg så komme med til vores Brise-dage, hvor man kan få billetter ind på briseakademiet.dk. Så kan I se, hvor vi kommer hen og hvor vi er rundt i landet. Ellers så håber jeg bare, at I får en fantastisk dag, og så ses vi bare i den næste video. Hej. Kan du komme ned og bade lidt? Kan du bare gå helt selv? Jeg skal bare have bold. Wow.